Hej, velkommen til dagbog dag 9, tirsdag den 19. marts. Det blev til 20,38 km på 8 timer. Lidt det samme som i går. Tungt føre. Jeg synes, det var en lille smule bedre, men det er jo ikke meget, jeg har gået ekstra. Men det har dog været den kedeligste dag, fordi det har været meget ensformigt. Sådan langt lige derudad, og nok også fordi jeg er ved at være træt, så... Jeg burde have en hviledag snart, men det får jeg også snart. Jeg prøver bare lige at være lidt taktisk. Og så har der selvfølgelig været snebyer, men det har også været lunt. Der kunne være minus 1-3, 0 grader nogle gange også. Men lige nu, så er det frost igen. Men lad os lige springe lidt ud til dagen. Godmorgen. Jeg er bare lige inden for teltet. Jeg er lige ved at klæde om nu. Det gør jeg over morgenen. Så tager jeg det tøj på, der ligger i tørnettet. Og så er jeg klar til endnu en dag, hvor vi alle sammen skal ud. Dog sneer det. Så skifter jeg renområdet. Der er en af de her porte, der er ligesom, og hegnen, der løber derudaf, som afgrænser et renområde til et andet. Det her, det er godt nok en af de seriøse, hvor han ikke gider, at renerne krydser ind i det forkerte område. Det er ikke ret koldt, mellem 0 og minus 2-3 grader, så der kommer det her, hvor man så kan se, det lægger sig der. Og så får jeg ligesom høje hæl at gå på, så det skal jeg banke af hele tiden det her, ellers så går man ligesom på en høj hæl, og det er pisse. Det har I kan også se på pulken. Der er ikke noget sne. Det er nemlig tøvejr, så det smelter faktisk, når det rammer pulken, fordi den røde flade er en lille smule varmere. Og sådan skulle det også blive i morgen. Men jeg skulle gerne holde på, fordi så kommer der noget tøvejr, og så kunne det være en god anledning til en hviledag, som jeg snart skal have. Det gode ved havregrød her til middag, det er jo, at det er lynhurtigt hældt op, lynhurtigt hældt kogende vand i, og så kan jeg spise det, sådan jeg har en pause, som måske er 5 minutter længere end normalt, og så har jeg noget nyt energi og køre mere på. Så det sætter jeg stor pris på at få. Det var lidt for dagen. Nu vil jeg ind og hygge og lade op, så jeg kan træske afsted igen i morgen. Dagens tema, det skal være opsætning af telt, selvom mit blogindlæg ikke er klar endnu, men det kommer. Men også lidt om valg af telt. Det er et telt, jeg har med her. Det er et Cyland 3 SP fra Nordisk. Det er et helt nyt telt, det udkommer først nu her. Jeg tror ikke engang, det er særlig nu, da man kan bestille det vist. Det er et 4-sæsoners telt, så det vil sige, det er et vintertelt. Uden snekanter godt nok. Men jeg har været med til at give nogle input. Noget af det er blevet hørt, noget af det ikke. Men jeg tester det stadigvæk, så jeg kan ikke sige nu, men indtil videre, så kører det jo. Jeg har jo dobbeltstænger i, jeg har sat tørnet i og tester det, men det er et enkelt personers til vinter. Og som familiebrug, hvis man vil have sådan lidt hårdfør telt, så har det jo en masse detaljer, som er rimelig fede, men... jeg skal altså teste noget mere, inden jeg vil udtale mig om det. Hernede i linket, der er også et link til, hvad jeg lægger vægt på af valg af telt, altså inden for de forskellige sæsoner. Er det bare til at vandre i Danmark? Er det til familietur? Er man i kano, kajak? Skal man vandre? Hvor tungt må et telt være? Og hvad lægger jeg vægt på til vinterbrug? Det kan du læse derinde. Men lad os se lidt på opsætningen. Nogle af jer har spurgt. Jamen... hvorfor står der ski og stave rundt omkring? Er der nogen, der har spurgt, hvorfor samler jeg dem ikke? Jamen, det er jo fordi, det er pløkker. Og nu prøver jeg lige at skifte. Det er jo sådan, at jeg regner med, at vinden kommer herfra, ud fra, hvordan sneen falder lige nu. Så op mod den stærke ende, det er den ende, hvor jeg også har sovekabinen, det er den ende der. Jamen, der har jeg jo 3 ski, ligesom til at holde teltet nede. Det vil sige, de har fat i teltet, stavene har fat i sidebedunerne, og så er der en ski dernede, og en reservestav, der ligesom har bagenden. Så hvis jeg var 2 afsted, så plejer jeg, altså 2 personer ski og stave, og reserveski og reservestav, og passe fint til et telt. Ellers, jamen så må man jo over, og så har jeg det, der hedder sneplukke. Det kan jeg jo godt lige til ære for jer. Det er ikke noget, jeg har brugt før. Det er faktisk nyt for mig. Jeg kiggede meget efter, hvad de vejede. Men de her, de vejer omkring 50 gram stykket, og dem har jeg så 6 af med. Så det er sat op. Rundt om,
hvor jeg er vind, der lægger jeg sne på, simpelthen for at der ikke kan komme sne ind under. Man kan også lægge op på siden, hvis jeg forventer, der vil storm, men det gør jeg ikke. Og det samme hernede i aftesenden, fordi vinden kan jo lige så godt vende. Så den har også det samme, sådan det er godt sat op. Så på den måde, der sikrer jeg teltet, og jeg gør det altid primært vindret. I kan se, ligesom terrænet falder, så hvis vinden kommer, så vil den komme løbende den vej. Så jeg har det stående så stærkt som muligt. Nu tror jeg ikke, der bliver vind, så jeg har sat pulken op som snemur. Det er noget helt andet. Det håber jeg kan komme ind på senere. Og så på den måde sikrer jeg teltet, fordi det er aldrig sjovt at sidde inde i et telt og skal ud om aftenen, fordi man ikke har gidet at gøre det ordentligt. Det er næsten, jeg skulle dumme. Det er edderværk dum. Inde i teltet, der laver jeg altid en kuldegrav. Den er lidt dyb i dag, fordi sneen den blev blød, hvor jeg ligesom kan træde ned. Så jeg faktisk kan stå op inde i teltet. Hernede. Lidt dybere, en halv meter dybere. Og på den måde, så render kulden ned, men det er altså lige så meget, når jeg skal ud og ind af teltet. Jamen, så gør det jo, at det er meget nemmere. Og ikke at jeg skal ret meget ud og ind, men så render kulden lidt ned, så det ikke er i teltet. Og jeg har ligesom en arbejdsplatform. Ikke, jeg er jo inde i teltet med min brænder og det, så det er ikke noget, jeg bruger andet, når jeg går ud og ind. Men den graver jeg, for jeg skal alligevel have sne i min snesæk. Og så kan jeg tage lagene derfra og gå ind. Lange forklaringer, men jeg håber, det kan bruges. Og nu vil jeg overlade jer til jer selv og mig til mig selv. Og så ses vi i morgen. Hej.